I denne video vil jeg forklare lidt omkring, hvordan vi kan bruge Conceptual Masses til at placere og arbejde med vores rumfunktioner. Når vi kigger her i Revit, eller i Versailles, undskyld, så kan I se, at nu er jeg gået fra at have en meget simpel form til at gå ned og bryde den ned i en form, som bedre superviserer det, jeg ønsker at gøre, når jeg arbejder videre i processen både i Revit, men også som gør det muligt for mig at arbejde med de enkelte etager og have en mere præcis afbildning af den geometri, jeg arbejder med. Det, vi gerne vil gøre nu, det er, at vi vil gerne i gang med at arbejde med vores, rum. Så jeg går ned og vælger den designoption her, der hedder rum, og så går jeg ned og vælger en view template, der er sat op til Space Program, og siger Apply, og siger OK. Nu kan I se, at inden i den her form har vi skitseret de enkelte funktioner, rumfunktioner, i det her tilfælde et møderum eller andet, som simpelthen ligger inde i den her form på de enkelte etager. Så nu går ned på et plan view her, så kan I se, at dybest set det her, det er altså familier. Hvis jeg lige åbner den, så kan jeg lige se, hvordan det ser ud. Det her, det er dybest set en familie, som er oprettet, og som så er loadet ind i projektet. Den måde, man laver sådan en familie på, det er, at vi kan sige, tryk op på V-ikonet, og så tryk New, Family, og så vælge den, der hedder Conceptual Mars. Så får man mulighed for at lave en loadable family, som man kan genbruge igen og igen. Det har vi allerede lagt herind. Så når I går ind under Model, så kan I gå ind og sige Place Mass, og der ligger der så simpelthen et møderum osv. osv., et køkken og en osv. osv. Dem går man ind, og så begynder man simpelthen at placere de her, og da de er line-based, så går man ind og begynder at placere dem, klikker på den igen, siger Create Similar, og laver måske en anden en ved siden af, som udgør det samme rum. Nu kan man sige, at nu vil jeg gerne have lagt de her to sammen til et rum. Der kan jeg vælge den, der hedder Join. Så klikker på den og den. Så får jeg lagt det sammen til et rum. Så det er metoden i forhold til at skitsere med conceptual masser som rum. Den måde, det så fungerer på, det er, at hvis jeg går ind og vælger den, der hedder Space Program Plans og siger Apply, så vil jeg se, at nu får jeg simpelthen lavet en farveplan baseret på de her conceptual masser på det rigtige level osv. Den måde, vi har gjort det her på, det er, hvis vi går ind og klikker på den her, så kan I se, at der er lagt nogle Visible Graphics Filters Override ind. Og hvis jeg klikker på den, så kan I se, at vi har lavet nogle filtre, som overrider hele masseformen med et transparency, og så giver dem en farve alt efter, hvad det er for et nummer. Så nu gerne vil kigge på, hvordan de her filtre er bygget op, så ser I det new, og så vil I se, at for eksempel et møderum, det er defineret af, at typenavnet er lige med meeting room. Når det så opstår, så går den simpelthen ind og laver en override på det enkelte view. Det her filter, det kan I selvfølgelig genbruge, og det der er så smart ved det, det er, at nu kan I vælge at sige, jeg vil ikke se space program, jeg vil se det som en architectural plan, og så har jeg en architectural plan. Det, der er vigtigt, det er selvfølgelig at få gemt det her nogle designer options, så I stadigvæk har jeres form. Men når vi kommer videre i processen, så er det, der er interessant her, det er, at vi kan selvfølgelig bruge det her til at skitsere vores indervægge, og vi har også mulighed for, når vi går op i vores 3D-view her, så har vi mulighed for simpelthen at vælge alle de her bokse, og så har vi mulighed for at gå ind og sætte Mars Floors på de her bokse, og så definere vores energimodel baseret på de enkelte rum. Det vil sige, at vi får mulighed for at afprøve placering af varmeproducerende rum osv. i forhold til vores bygningskrop. Tak.